Altså, jeg startede med sådan at lave sange selv. Jeg har jo sunget altid og sådan spillet musik, men sådan det der sangskrivningshalløj, det begyndte for mig, da jeg var omkring... Jamen, det var i 1. G, så jeg har været 15 år. Da jeg begyndte sådan lige stille, det var sådan noget med at sidde ved klaveret, og det var faktisk det, der fik mig til at have lyst til at spille klaver igen, efter at jeg havde gået på klaverskole, da jeg var lille. Men sådan det der med at sidde og finde på akkorder og... udelukkende fordi, at jeg havde lyst til at lave en sang henover. Så det startede i gymnasiet, og så efter gymnasiet, så havde jeg ligesom sådan nogle forskellige projekter, hvor jeg udforskede faktisk ret meget sådan, sådan en lidt jazz-stil. Altså jeg havde faktisk sådan en jazz-periode, var i nogle forskellige sammenhænge. Og så, ja, så har jeg været i alle mulige forskellige sammenhænge, før jeg så møder Mathias på uni. Vi begynder på musikvidenskab i Aarhus sammen, og så går der jo faktisk lang tid fra vi begynder der, til vi så starter JÆRV, til vi begynder at lave musik sammen, men man kan sige, at vi blev kærester på universitetet, og har også boet sammen i en del år, så vi har fulgt hinanden i rigtig lang tid sådan, i den kreative proces og i musikverdenen, altså har oplevet hinanden i mange forskellige sammenhænge. Jeg har været at se Mathias spille rigtig mange gange. Han har også været at se mig spille rigtig mange gange. Og så var det jo så, at vi lige pludselig havde lyst til at prøve at lave noget sammen. Og så kom til at stå på scenen sammen. Ikke? Det var så 2 år siden, hvis vi stod på scenen første gang som jeg. Ikke? Men, ja. Så er det din tur. Ja. Jeg kommer fra en familie, hvor både min far og min mor er trommeslager. Så der har altid stået et par trommesæt i hjemmet, så jeg gik bare ned og begyndte at slå på det. Det kunne mine forældre bedre lide, end jeg slog på alle køkkenredskaberne. Og så har jeg så spillet i bands, siden jeg var 10. Primært rockmusik på trommerne. Og så begyndte jeg at brede det lidt ud, og også begyndte at spille noget guitar, og begyndte at synge. Og spiller også stadigvæk trommer i et andet band. Og så har jeg så på musikvidenskab, hvor Amanda og jeg har mødt hinanden, begyndte lige så stille at fatte interesse for at producere, fordi at jeg kunne mærke, at det tillod mig en større kontrol af alle de idéer, jeg havde, end hvis jeg bare sad bag ved trommerne og råbte til de andre, nej, prøv at spille det der eller et eller andet. Og så det der med at kunne kontrollere alle facetter af en komposition eller lyde og sådan noget der, det fascinerede mig rigtig meget. Så jeg begyndte lige så stille at sidde og arbejde med både elektronisk musik og også med nogle mere filmmusikalsk-agtige idéer. Og så på et tidspunkt så lavede jeg nogle beats, som jeg ikke rigtig vidste, hvad jeg skulle bruge til. Og det var sådan lige der omkring, hvor Amanda og jeg, vi ikke længere var kærester. At vi så begyndte at spare, der var sådan lige sådan en overlapsperiode, så begyndte vi at spare med idéer frem og tilbage. Mm. Og så fandt vi lige pludselig ud af, at der var et eller andet, sådan, som vi synes var ret fedt i spændingen mellem Amandas meget, sådan meget ærlige form for sangskrivning. Jeg har altid, når jeg har skrevet sange, så har jeg altid været nødt til at påtage mig en eller anden persona, eller skrive ud fra en eller anden tredje person, fordi at jeg et eller andet sted synes, det er dybt latterligt at skrive tekster, så jeg er rigtig glad for, at den anden, der ikke har det sådan. Jeg føler mig meget prætentiøs og selvbevidst, når jeg gør det, så jeg synes, det var sjovere at digte historier, men Amanda, hun har det stik modsat, og det synes jeg var meget fascinerende, især sat til nogle beats, som slet ikke var tænkt i den boldgade. Så jeg tror lidt for mit vedkommende, at det var det, der var det fascinerende ved at starte det musikalske samarbejde op også. Og så var det en rigtig god måde at have noget en virkelig dejlig ting at være sammen om, stadigvæk, når man nu ikke længere var sammen som kærester, at man så kunne have sit venskab, og det blandt andet inkluderede et musikalsk projekt. Ja, yes, altså var det faktisk sådan, at vi havde lavet de her 2 første sange, Skurker i Staver, ikke? Mm. Og så I Staver og Skurk. At det kan vi lige med diskutere fra nu af, og så, ja, I Staver og Skurk. Så ringede vi til en af vores bedste venner, Malte, som er live-trommeslærer i projektet, og han var klar, og så, altså det var sgu sådan lidt, altså i starten, der havde vi ikke rigtig tænkt så langt. Nej, vi havde ikke tænkt over en skid, vi var bare sådan noget lidt, der skete, og så lige pludselig, så stod vi så på Gimli Soundcheck og til vores debutkoncert, og så var det der, vi sådan tænkte, okay, der er virkelig noget, vi sådan faktisk har lyst til at fortsætte med, ikke? Og sådan, jeg var bare glad for, at der ikke var nogen, der stod og bare var sådan måbende på den der negative måde og gik. Det synes jeg var ret vildt. Det synes jeg også var meget dejligt. Især eftersom vi kun har øvet et par gange, og jeg spillede, jeg spillede synthesizer, hvilket jeg ikke nogensinde har gjort før. Jamen, det er faktisk aldrig, der har gjort før. Ja, du skulle ret godt, at du ikke har gjort det før. Ja, frygt kan virkelig få en til at se cool ud. Ja. Så.
Ja. Men jo. Og så har vi bare vidt forskellige inspirationskilder, vi hiver med ind. Ja, ja. Jeg tror virkelig også, jeg tror det giver helt vildt meget for vores musik, at vi går så forskelligt til det. Mm. At vi skriver musik så forskelligt, at vi netop, som du siger, du har ikke lyst til at bevæge dig inden for tekst lige. Jeg er ikke lidt ligeglad med at sidde og tweak på en synthesizer. Det siger mig ikke særlig meget. Men altså, vi har virkelig nogle forskellige interesseområder inden for det, vi laver. Det er heldigt, man. Altså, det er virkelig heldigt. Nu, jeg arbejder som musikterapeut ved siden af, at jeg skriver sange og at jeg... og det gør jeg ud på et psykiatrisk hospital, hvor jeg arbejder med skizofrene patienter. Ikke fordi det skal til at handle om det, men mere det der med, at jeg tror, at det, at jeg er vant til at begå mig med mennesker, der sådan har, som viser meget store følelser, sådan nu og her og lige op i mit ansigt, det er også på en eller anden måde smitter af på den musik, jeg laver, på den måde, at sådan, jeg er ikke så bange for at skrive om sådan, sådan intense følelser og gå ind i de der intense følelser. Det har jeg fornemmelsen af, at det viser sig i den musik, vi laver. Ikke? Jeg finder i hvert fald meget inspiration sådan fra de mennesker, jeg er sammen med, både på mit arbejde ved siden af jer, og også i mig selv. Det er også meget personligt materiale, men også ja, sådan, være sammen med mennesker. Ikke? Være sammen med mennesker. Ja, det der med at gå en tur, det kan, altså, der er jo helt vildt mange forskellige ting, der kan give inspiration. Ikke? For eksempel, altså, da jeg gik her til interviewet, så gik jeg lige og tænkte på, at jeg faktisk, det der med at gå en tur, når der er blevet mørkt, og når der er efterår, det inspirerer mig meget mere, det sætter meget mere i gang, end hvis jeg for eksempel går en tur en sommerdag ned ad gaden. Altså, der er jo også noget med sådan vejret, klimaet, det rå. Er du sikker på, at det ikke bare var, fordi du var ind i den der sky af joints? Og nej. Med dem, der stod ved kirkegården. Ja, ej, det tror jeg ikke, det var. Ja. Jeg synes, det er et vildt svært spørgsmål, faktisk, det der med, sådan, hvor man finder inspiration, ikke? Og man får jo stillet det ekstremt tit, ikke? Sådan, nogle gange så er det meget åbenlyst, hvor man har fundet sin inspiration, og andre gange så føler jeg bare, at det kommer til en, og så er det sådan, så er det faktisk lidt uklart for en, men kom det lige fra det, eller altså, hvad var det egentlig helt præcist, der skete der? Sådan, ja. Der er helt klart sange, hvor de er sådan et produkt af sådan et langt sejt træk, altså hvor det forhåbentlig ikke smitter igennem på folk, der lytter til sangen første gang, men hvor vi sidder tilbage bagefter og tænker, kæft mand, det var svært at lukke dem der. Og så er der sange, som bare skriver sig selv sådan der. Og jeg har ikke fundet noget system i det endnu. Hvis jeg havde, så ville jeg nok også foretrække dem, der skriver sig selv sådan der. Men nogle sange kan også tage 20 minutter om at falde i hak med de første 90%, og så kan de sidste 10% bare overhovedet ikke give sig selv, og måske bruge altså flere uger på at ligesom åbenbare sig. Ja. Og nogle andre sange kan være modsat, hvor man virkelig slås rigtig meget med bare det fede formlede, man lige fandt på. Men lige så snart det er på plads, så kommer resten mega hurtigt. Mm. Den store del af kagen. Altså, jeg oplever det ret sjældent, det der med, at det bare skriver sig selv. Men jeg synes, vi er blevet bedre til at kontrollere den anden fase. Den der, hvor man selv har styr på alle facetterne. Den der, hvor du arbejder frem til et resultat. Jeg synes, vi er blevet bedre til at få tingene skubbet ud over stepperne der. Hvor vi måske, eller jeg i hvert fald i starten mere, var sådan et overgamer til at vente på, at der kom en eller anden guddommelig romantisk inspiration, og så sådan lidt, op, jeg kan ikke arbejde, jeg kan ikke føle den, eller noget. Det er noget pis. Jeg tror, det er lidt anderledes for mig faktisk. Altså, nå, men det tror jeg faktisk, det er, fordi at, jeg oplever faktisk nogle gange, så kan det godt betale sig for mig at vente til, at det sker faktisk lidt sådan. Altså, hvis jeg bliver ved med at sidde og arbejde på noget, som ikke kommer sådan rimeligt af sig selv, altså bare, det er jo ikke fordi, alt det bare popper ned, og så har man det bare med det samme, men hvis man ikke har den der sådan, den der sådan følelse af her noget, og det jeg er bare i et arbejdsflow med en sang, sådan, hvor det bare kører. Hvis jeg hele tiden føler, at jeg bliver bremset og skal tænke for meget, og sådan, så tror jeg, for mig så er det bedst at stoppe lige der, fordi det er sjældent de sange, der bliver til noget godt, i sidste ende for mig i hvert fald. Det tror jeg også måske, det er lidt anderledes i forhold til det, du sidder og laver, ikke? Altså sådan, med det produktionsmæssige, hvor du skal prøve ting af, før du sådan... Nogle gange. Ja, nogle gange. Og nogle gange, så har du det bare op i hovedet, og så giver det sig selv, og så kommer det bare ned, ikke? Altså, der er ikke nogen tvivl om, at de gange, hvor man netop føler den der, og det er jo det, der er fedt ved at lave musik, synes jeg, det er det, når man har den der følelse af sådan,
altså man kan virkelig få sådan en, hvor man føler sig højt, fordi man har, jeg synes, man har lavet en melodi, der bare rammer. Og jeg synes, at de gange det sker, så er det, når der er en melodi eller noget tekst, der bare kommer af sig selv. Altså hvor jeg ikke skal, hvor jeg slet ikke skal slide eller slæbe for at komme derhen, men hvor det bare sådan, hvor jeg bare sætter mig ned i klaveret, og så synes jeg bare, at jeg har den. Ja. Men de kan også være svære at lukke, jo. Men de kan også være svære at lukke, ja, ja. Jo, og det har vi jo også prøvet før, ikke? Sådan, så kan det godt være, at det er et C-stykke, der bare... Vi er bare vildt altid de skide C-stykker, der. C-stykkerne, det... Det er altid dem. Ja. Nej, jeg har det sådan, at nogle gange, så kan man høre en hel sang fuldstændig færdigt, eller altså kompositionen, og det der, når det så sker, det er både en mega fed følelse, men den er også skide angstprovokerende, især hvis man ikke er ved sit udstyr, og sådan skal rende rundt og sådan en, ja okay, fedt, jeg har den nu, og kæft, den lyder godt, men der er en time til, jeg kommer hjem og kan arbejde på den. Fuck, hvad gør jeg? Står man midt i Føsex der og synger trommebeatet ind, og så efterfuldt af bassen, og så efterfuldt af nogle akkorder, og siger, giver noter til sig selv, og sådan en lille toplinje der, mens man står og kigger på frisk pasta eller eller andet. Det er mega akavet. Ja. Men også fedt. Jo, men jeg tror, man er nødt til i hvert fald at være lidt åben for, at det kan komme på lidt mærkeligt tidspunkt, det der, hvor man lige bliver inspireret og sådan, ja. Der kan jeg nemlig godt blive inspireret af, hvis jeg smækker. Jeg har nogle bands, som jeg kan sætte på, som jeg ved nærmest instant giver mig en eller anden form for inspiration. Måske ikke sådan en konkret inspiration til, hvordan kommer jeg videre, men mere bare sådan et spark i røven. Hvis at man sådan er lidt i kreativ dødvand. Hvad er det for noget? Beatles for eksempel. Selvom at man nok overhovedet ikke kan høre noget som helst af Beatles i vores musik. Men jeg har lidt nogle gange, hvis jeg bliver ved med at træde for meget vande i nogle detaljer ved et nummer, som måske er ret ubetydelige, så synes jeg, det kan være meget smart at smække Beatles på og finde ud af, altså uanset hvor meget man kæmper for det, så bliver det jo aldrig lige så godt som dem. Så det er bare noget med at få sangene afsted, og så bliver man hele tiden bedre og bedre. Jeg kan godt lide, at man har sådan en overlæg, og man hele tiden stræber efter at nå, og så man aldrig når. Og den der fuck det, lad os prøve det af attitude, har i hvert fald hjulpet mig til at lukke flere skitser end, og derefter sangen også, end den der med, at man sidder og bare bliver ved med at, sådan at tænke, var det rigtige, vi gjorde her, eller sådan noget. Ja, altså jeg har altid sådan, når jeg har lavet en sang, så aner jeg ikke, om den er god. Altså, jo, der er de der gange, hvor man bare kan mærke, her, der er et eller andet, der er ramt. Der er et eller andet, der lige sådan, du ved, så kan man sådan kropsligt mærke, at der var en melodi, der bare gik et eller andet det rigtige sted hen, ikke? Men jeg synes virkelig, for det meste, så sådan, når jeg har lavet en sang, så skal jeg bare gå væk fra den, lukke Ableton ned. Og så, så snart jeg åbner Ableton op igen dagen efter, så kan jeg sådan med det samme, når jeg hører den, så kan jeg høre, om der er noget eller ikke. Ja. Og ofte så tager jeg fuldstændig fejl i forhold til, hvad jeg sådan troede, da jeg lavede den. Ikke? For mig der har det bare været en virkelig fed følelse at kunne mærke, hvordan der lige så stille er kommet flere til koncerterne, som ikke nødvendigvis er nogen, vi kender. Heller engang på andet led, altså sådan lidt en god ven, der siger, jeg tror lige et eller andet med, ikke? Men at der er folk, der dukker op og oprigtigt virker til at være interesseret i musikken, eller at den rammer dem, eller rører dem, eller slår benene væk under dem på en eller anden måde. Det er sådan et tegn for mig på, at vi er gang i et eller andet, der kan noget på en eller anden måde. Ja, altså, ligesom en mand, der siger, når man ikke ved, om den sang, man lige har skrevet, er god, så nogle gange så kan man fortabe sig så meget i det, at man også lidt er nødt til, men også lidt er nødt til at se, om der er en spejling hos nogle andre. Ikke? Fordi at der er så mange mennesker overalt, at forhåbentlig resonerer det med en eller anden på et eller andet tidspunkt. Ikke? Ellers så må det være en meget speciel følelse, hvis det kun er noget, der rammer en selv. Ja. Så det har været meget godt for mig i hvert fald at kunne mærke, at det resonerer med nogen. Ja. Jeg tænker også på det der med, sådan at vi... Noget, jeg synes, der er vildt vigtigt lige nu, det er, at vi faktisk har lyst til at blive ved med at lave sange, og at jeg synes, vi udvikler os. Altså, nu er vi lige ved at kunne nye sange lige nu, og det der med at mærke, at det faktisk, at der er sket ting, eller sådan, at vi bare bliver bedre og bedre til at arbejde sammen, og at sangene udvikler sig, altså sådan, at der sker noget nyt med lydbilledet. Ikke at vi går væk fra det, vi kommer fra, men at det stadigvæk er så fedt for os at skrive sange, det synes jeg er vildt vigtigt, og det, sådan, det håber jeg bare, at det bliver ved med at være sådan, ikke? Fordi det er jo derfor vi gør det. Det er ikke, altså, det er sjovt. Hvis det ikke er sjovt, og hvis det ikke er fedt, og hvis man ikke har den der sådan kriblen efter at skrive sangene og sådan gerne vil det, så skal vi bare ikke gøre det. Og det er bare så fedt, at vi bliver ved med at have den synes jeg. Det er pissefedt. Ikke også? Det er bare så fedt. Jo. Men det var måske. Og så Michael Jackson, han er god, altså.
Ja, Mathias vil meget gerne sige, at Michael Jackson, han er god, men det er han også. Ja, det er der ikke nogen tvivl om. Bare fordi jeg havde forberedt på listen. Ja.